Hello, Mads Femmer. Jeg er lige kommet hjem fra seminaret af. Jeg har simpelthen lige været ude og lægge en ordentlig kage, og så samtidig med det, så jeg begyndt at læse en ny bog. En bog, der hedder Sean and David's Long Drive. Det er altså fuldstændig... Hi. Oh, well, hello. Distracted. Det er simpelthen en bog, der handler om to boys, der tager til Australien, og så kører de simpelthen 14.000 km rundt i landet. Altså, de kører bare på kryds og tværs, fuldstændig ligesom fuldstændig ligesom Claus og jeg, vi gjorde, bortset fra, at vi kørte med bus i stedet for bil. Det er så sjovt at sidde og læse en bog, hvor man simpelthen fuldstændig kan relatere til det. Jeg sad simpelthen bare, og jeg sidder og griner og smiler, da jeg læser bogen. Det er fantastisk, altså det er virkelig, det er meget, meget sjældent, at jeg læser en bog, og så bliver sådan opslugt af den. Det var Steve Jobs biografien. Det var fandme også amazing. Jeg kan se, der allerede var en 40 stykker, som havde været inde og subscribe inde på The Gaming Channel. Så det er jeg sgu glad for. God lækkerbund og support og lidt forskellige lækkerier. The cheese. Og så Nina, hun har fandme bagt frisk rugbrød her. Det skal jeg lige. Jeg skal have ostemad nu. Ristet brød. Hør, virkelig hør efter. Ristet brød og ost. Det er så fucking lækkert. Nej, det er rigtigt. Oh my god. Jeg siger lige noget til... Jeg siger lige til The Vlog. Christian og Inghoff og jeg, vi skal lige sidde og game nu. Vi skal rape sammen med Axel. I har set om Axel, det er ham den store racist. Det er Christian, der siger lige min øresnegl her, min lille øresnegl på hovedet, at det er ham, der siger, at Holocaust aldrig har fundet sted. Så ved I det. Så er alle de gode gamle gaming vets, de er live nu inde på kanalen. Inde på The New Gaming Channel. Og hvor mange subscribers har vi på? 50! Whoop. For nice, man. Det er fedt, I sagde ja til, at vi skal lave sådan en der. Nu er I godt nok lige blevet tæppebombet med videoer her. I de sidste par dage, men nu er alt live. Nu kommer det til at køre regelmæssigt. Og så glæder jeg mig til, at YouTube de unlocker, så jeg kan begynde at schedule videoer, fordi det er træls at skære ind hver dag ændre offentligt, privat offentligt. Jeg kan faktisk også have noget spinat op i the freezer, ikke? Spinat op i the freezer, ja? Ja, det kan jeg spinach. Bouillon-terninger. Din bouillon-terninger? Det har jeg ikke gemt nogen steder. Nu er sat helt herinde bagved. Nå. Jeg placerer det jo også lidt efter, om det er noget, jeg bruger meget. Ja, men det er også derfor, det bliver... Og så stiller jeg sådan ikke ved dem her nedad. Jamen, det er jo ikke min skyld, at du lige taber den her, vel? Det er bare ligesom en lille notits. En lille notits? Det må ikke stå med bunden nedad, bunden opad. Nina, hun er ved at lave delicious food. Vi skal svampe lasagne. Kylling lasagne, ikke? Svampe kylling lasagne. De har været brugt, dem her, ved du? Nej. Lige inden vi skal have that delicious food, så er jeg lige ude at løbe en lille tur. Følg den der fucking plan. Martin, you son of a bitch. Jeg hader langsom teknologi. Kom nu. It's so punish. Men det går skide godt i dag. Jeg kan bare mærke, der er overskud. Jeg tror, jeg kan løbe hele turen. I believe. To kilometer. To kilometer to go. Inden jeg skal hjem. Inden jeg er hjemme. Oh my god, jeg kan ikke engang tale. Shit, Gondi. Holy shit, mand. Så kommer jeg lander lige her foran huset, og så, kommer Ninas veninde Katrine ud, og Katrine kigger på mit ur, og så siger hun, du løb 3,5 km. Come on, mand, jeg har løbet halvmaraton. Så er jeg bare.
Okay, jamen fint nok. Så holder jeg bare min kæft med at have det hårdt. Og så kommer jeg hjem ud fra that run, får lidt bad. Og så the food is ready. And the food blogger is going. I wanna go to rehab, I said no, no, no. Ja. Må få kylling. Kylling. Hytteost. Det lugter lidt af... Ja, det er dig, der har stået en kæmpe skid. For sat. Og så må du få nogle mager og mælkeprodukter. Skal vi så til at købe økologisk, så ruinerer vi os selv. Nej, mager, det er jo ikke økologisk. Nå. Det er jo ikke så meget fedt. Nå. Så er det skadet, man. Vi slår dig i. Kan du huske, kan det er, prøv lige at det er til morgenmad, det er til middagsmad, det er til aftensmad, det er til alting. Men så skal vi finde ud af en måde, hvordan man laver madpakke på. Så du må ikke få grøntsager, du må ikke få frugt. Ingen frugt heller? Nej, endnu. Du må ikke få noget sukker. Og det bliver sindssygt, at vi kommer til at slå hinanden ihjel. Jeg bliver simpelthen så galt. Ja, det må du lade styre så. Jeg bliver også. Jeg kan allerede mærke, at jeg har lyst til at bare sige. Au! Så man angriber det her. Man angriber systemet. Men kun at spise protein en hel uge. Jeg kommer til at skide så fucking meget. Hvis du løber kylling, og der må ikke have nogen grøntsager til. Amen. Du kan. Det kan være folk derude. Har I nogle tips? Har I prøvet det? Det kan være, at der er nogen i The Femora, der vil være med til at lave det. Der er da ikke nogen, der er lige så choppy som os. Tom Berlsen. Skal vi lige sige hurtigt, hvem er os her, tror jeg, der vejer mest? Ja, det er også det. Hvad vinder jeg? De holder altid med dig. Det var dumt. Det var dumt en. Hvis man spurgte, hvem er det havde de lyseste hår, så ville du vinde. Det er de er fuldstændig ligeglade. De hører ikke engang, hvad du siger. De kan bedre lide mig. De hører ikke engang, hvad du siger. Der var en i går, der var en gymnasieelev i går, der udfordrede mit argument omkring, at Nokia-telefoner var lort. Hvad? Ja, det var mega nice. Mega fedt, at folk ikke bare æder det hele og bare siger, oh my god, it's like a god to me. Oh. Protein. Here we go. Fuck my life. Prøv lige at spis dem der. Jeg knaser dem altid. Det er som den sidste nadver. Er det angrebskuren? Det er den sidste nadver, det er på søndag. Jeg skal også spise en pierne. Ja, og så er det bare ren ødelæggelse for kroppen. Vi skulle have googlet det. Vi skal printe en masse ud med, hvad vi må spise og sådan noget. Det skal vi gøre. Vi går all in. Mm. Og så går vi all in sammen med The Femora. Så kan I se mig gradvist gå mentally insane. Aftalt søndag. Der forbereder vi os. Læser. Printer ud. Handler ind. Ja. Jeg skal have en rigtig hånd. Du skal også have en rigtig hånd. Nu har I set det. Det er en aftale, det her. Og så kraftede mig. Fuck, jeg kommer til at dø. Ej, den her dag her, tirsdag, det er bare så unreal. Vi skal først møde klokken 20:20. Det vil sige, at man har hele dagen til at do the homeworks til i morgen. Og man kan få lidt frokost, god morgenmad og alle de her ting. Så kan man også lægge og slumre, og det kan jeg fandme godt fortælle, at jeg har lægget og slumre. Jeg ligger og set my favorite. My favorite.